Ja, velkommen til dagens program, som hedder Det var dengang. Dengang, ja, vi er tilbage i 1900-tallet. Det var dengang Anders Biskov Jørgensen var DJ for P3. Anders, hvordan var det dengang at være DJ på P3? Det var fedt. Altså, det var jo med Alex Nyborg Madsen og alle de fede guder. Det var sjovt, det var skægt at prøve, det var en fed tid, og vi havde det sjovt. Hvad lavede du efter 90'erne? Det må man må sige, at efter 90'erne var du kæmpe. Men hvad lavede du efter dengang? Jamen, det var lidt sjovt, fordi jeg startede så det, der i dag hedder Robinson-ekspeditionen, som vi dengang bare kaldte Peter-ekspeditionen. Kaldte I den Peter-ekspedition? Hvorfor gjorde I det? Jamen, det var noget med, det er en lidt længere historie, som egentlig startede med en fyr, der hed Peter. Okay, en fyr, der hedder Peter simpelthen. Jeg vil godt mere ind til på dit DJ-liv i 90'erne. Hvordan var det? Var det damer? Var det stoffer? Var det sprut? Jamen, det var lidt en blanding jo, og det var sjovt, fordi at jeg fik jo egentlig kun, hvad kan man sige, det sjov, jeg selv lavede, ikke? Fordi Alex Nyborg Madsen, han var jo meget til grøn te, ikke? Og dealerbummelum og den slags ting, og der er jeg bare ikke vel. Jeg var på det stadie i mit liv, hvor der bare skulle være, der kunne godt være dealerbummelum, ikke? Men så var det jo fordi, at... Du savnede det, kan man sige. Ja, eller fordi, at du var en anden... En must. Ja, det kan man også sige. Dealer... Altså, sådan et lorte-must. Ja, det kan man godt sige. Men man kan også sige, at i 90'erne, der gik det jo lidt over med Michael Schumacher, og han var jo... Ja, det er rigtigt. Vi havde en hel del interview. Vi kørte sådan et radiospil med Michael Schumacher, ja. som var helt fantastisk, altså om hans liv som racerkører, ja. Og hans dobbeltside som nisse. Lige præcis som nisse, og hvordan klarede han sig egentlig som nisse? Undskyld, det er jo svært at have hele den her... Der er mange, som tror, at det blot er en facade, det her med Ferrari og den røde farve og sådan nogle ting. Og det er klart, at det har en eller anden connection til noget andet, ja. Et parallelt liv, som han kører, Michael Schumacher. Det må man jo sige jo. Var det ikke Kim Schumacher, vi snakkede om som radiovært? Nej, det er Michael, vi snakker om nu. Nå. Som var racerkører og nisse, som Anders vil komme tættere ind på nu i dette interview. Det er bare en gang. Jamen, Michael, han havde jo nogle problemer i det, han ikke rigtig kunne... altså, han simpelthen ikke... Han havde ikke nogen ankler. Og der må man sige, det er jo lidt svært, når man skal bruge dem, ikke? Du skal jo speed op, og der er kobling og sådan nogle ting. Der er forskellige ting, der bare skal fungere, hvor anklerne simpelthen spiller en rolle i hele mekanismen. Det må man sige jo. Det kan man sige, og der lavede vi en fond, simpelthen, hvor folk kunne ringe ind og donere forskellige ting. Og det simpelthen til at købe nye ankler til Michael Schumacher? Nej, simpelthen til at lave ankler af forskellige dele, som folk kunne sende ind i pakker og sådan nogle ting. Altså pap og metal og sådan noget, eller hvad? Jamen, det var mere sådan helstøbte ting. Han havde faktisk den første ankel, som var sådan en prototype, det var sådan en fætter her, som en Rasmus fra Vordingborg sendte ind, som ikke rigtig fungerede i det, den havde hjul. Og simpelthen, ja, hvis man forestiller sig, at man træder på speederen, og så ryger anklen lige af, fordi at den har simpelthen hjul. Ja, den har hjul, og det skal en ankel jo helst ikke have. Det må man sige. Den anden, man prøvede, hvad var det? Jamen, det var så den sidste, om den endelig ikke. Det endte med at blive 2 Puma-sokker, som Michael blev rigtig glad for, fordi de havde en vis fleksibilitet, som man ikke kan finde hos andre ankeltyper. Det er da rigtigt. Ja, det er ganske Puma. Det er ganske Puma. Ja, det jeg vil sige, i dette program, det var en gang, der har vi jo flere spørgsmål, men jeg vil tage et for seerne, som går på tiden som cykelrytter for CRC Saxo Bank. Hvordan var det at cykle for CRC Saxo Bank sidste år? I dette Tour de France egentlig. Hvordan var det? Jo. Jamen, det var... Altså, det var mega fedt! Det var lidt nederen, fordi Sastre jo... Ja. Men ja, jeg hørte jo også flere rygter om, at det egentlig var dig, der var kaptajn, men Sastre havde taget det officielle, men det var egentlig dig, man kørte for. Hvordan havde du det på denne her tur, da Frank og Sastre tog den gule, og du slet ikke fik lov til at røre den? Jamen, jeg synes bare, det var et helvede, ikke? Fordi vi var kommet rigtig godt i gang i bjergene, og jeg følte i hvert fald, at jeg havde rigtig godt styr på det. Jeg havde et kæmpe forspring
Det må sige 11 minutter jo, det er jo... 11 minutter, det er jo fantastisk god tid. Ja. Og jeg var rigtig glad Ja. for 11 minutter foran de andre, ikke? Det var så bare rigtig træls, da jeg fandt ud af, at det var det forkerte bjerg. Ja, det må man sige. Du kørte jo op af kategori 3 stigning og tænkte, den er fandme hjemme. Og den er hjemme, hvor fanden er de andre, ikke? Ja. Og jeg tænkte bare, yes, 11 minutter, det er da en fin tid. Og det var jo kun det første bjerg, må man sige, hvor I så kommer op på Otakam, hvor du egentlig knækker lige på første stigning. Ja, og Og er det Bjarne Riis, der siger noget forkert til dig, eller er det dig selv, der kører på din intuition? Ja, men det er simpelthen fordi, at Bjarne Riis, han glemmer simpelthen at slukke mikrofonen, som går ind i min, ind i systemet, ikke? Og der hører han så, Danmarksmester. Ja. Ja. Med ham der, Nis Boesdal. Ja, det må man sige. Det er jo et... Og mig og Nis Boesdal, vi har en mørk tid sammen, som jeg ikke vil komme nærmere ind på her. Nej, okay. Men det gjorde lidt ondt, og så kunne jeg høre Nis Boesdals stemme, og hej Grete, hvor hen i landet befinder du, hvor ringer du fra, hvordan er der i Skjæring og sådan noget, og det er jo sådan nogle ting, han plejede at sige til mig. Ja, og det er jo meget frustrerende, når du kører op af Otakam. Ja. Du nåede en halv kilometer op ad Otakam, hvor du så blev hentet af Frank. Altså, hvordan havde det, da du så, at din egen holdkammerat kørte forbi dig på Otakam? Altså? Jamen, jeg var da træls. Også fordi jeg tænker, lige der havde jeg fundet ud af, at det var det forkerte bjerg. Ja. Så hvad fanden laver han der? Det er også så stoppede vi jo så og snakkede om ting, og så, det skulle nok ikke det her bjerg. Man må også sige, at man kunne så have forestillet sig, at Frank havde bæret dig op til toppen af Otakam, fordi at Frank er jo ikke kaptajn ligesom dig og Sastra jo. Altså, man kunne have forestillet sig, at du klarede dig meget bedre, hvis han havde løftet dig op. Det er ligesom Andy. Altså Andy var jo en kæmpe hjælp for dig, var han ikke det? Jo, det var han. Men Andy, han var fantastisk. Altså vi var jo oppe i rigtig mange kilometers højde. Vi fandt et eller andet bjerg, som der endnu ikke er blevet navngivet, men jeg tror så umiddelbart, at det skal hedde Dichelux. Dichelux simpelthen. Dichelux. Dichelux. Som jo så er DJ Lux på fransk. Men Andy, han er en fin gut, og der var rigtig lidt ilt der, hvor vi var. Ja. Og der tænker jeg lidt, hvad vil en god ven gøre? Han vil sige, kom vi smutter ned igen. Men Nixtu, ikke Andy. Han sagde bare, ved du hvad, du får sgu bare lidt af mig. Og så lavede lige mund til mund. Mund til mund der, og så krallede Andy af på vej derop. Og så fortsatte jeg bare, fordi jeg havde fået det, jeg skulle bruge for ham, ikke? Ja. Men man må også sige, at det er flot, at klarede Andy, han så kommer ind forholdsvis hurtigt efter dig. 5 minutter godt nok, men plus de så 20, han tager ikke. Men altså, 25 minutter han kommer ind efter dig og har givet egentlig alt sit ilt. Man må sige, at Andy har kæmpet flot, men du gjorde det jo som konge. Havde I kørt op, og det blev rigtigt, så havde du jo vundet Tour de France, jo, må man sige jo. Du satte jo fuldstændig Catalanes og Sastra op til vægs, jo. Jamen det er jo rigtigt nok, jeg kan ikke sige noget. Nej, det er jo fantastisk. Men hvordan har Bjarne Riis med, at du kører over det forkerte bjerg? Skulle du til at spørge mig om, hvordan Bjarne Riis han siger? Ja, efter... Når jeg kører over det forkerte bjerg, eller hvad? Ja, det er præcis. Jamen det er noget i retning af... Vi kan jo spørge Bjarne Riis, hvordan havde du det, efter han kørte op ad det forkerte bjerg? Det var kraftedeme også irriterende, mand. Så her den anden dag, ikke? Så der blev jeg ringet op af min sagfører, så sagde han, ved du hvad, du skylder mig 500.000 kroner, og så sagde jeg, det kan jeg jo ikke, fordi vi vandt jo ikke Tour de France sidste år, så har jeg ikke nogen penge. Jeg er jo bankerot, og ved du hvad, det var også derfor, jeg sagde det der med, jeg ringte til Se og Hør den anden dag, og så sagde jeg, hvad nu hvis jeg siger, at jeg tog doping, da jeg cyklede? Får jeg så 500.000? Og så, det gjorde jeg så det var derfor, men det har jeg faktisk ikke. Altså, og lad os lige få et klip ind, I har, hvor Bjarne han rent faktisk indrømmer, ja, at han har taget, vi cutter lige. Ja, vi cutter lige. Og så laver vi, Jeg har taget EPO. Og jeg har taget doping. Ja, det vil sige, det være sådan en masse kamera. Jeg har taget EPO. Jeg har taget doping. Da jeg vandt den gyldne trøje, der tog jeg EPO. Skal der være sådan en masse flashlights? Prøv at sige det, Anders, så laver jeg så lydende. Du siger det, at jeg har taget EPO, og så laver flashlights. Jeg har taget EPO. Og jeg har taget doping.
vi skal holde noget. Det forstår jeg slet ikke. Det var bare springer luft. Seriøst, det kunne være fedt, hvis jeg havde et kamera, og lige kunne der plads like. Jamen, det var sådan en sjov... hvad hedder sådan noget? Presse... Hvad hedder sådan noget? Pressekonference. Ja, lige pressekonference, fordi der var ikke nogen af dem, der havde blitz med. Nej, jo. Så sagde det med hånden. Og kastede sådan noget støv ud. Ja. Kaster støv ud. Tak, Julie. Det var det. Ja, det var det sgu. Det var det. Og vi slutter herfra. Det var den gang. Anders. Okay, Anders, rolig.